oplever jo, at især yngre mennesker og kvinder oplever, at der er en meget stor effekt, hvor vi har tryghedsvagter. Det ligger lidt i navnet at skabe tryghed, og det kan jo betyde rigtig mange forskellige ting for mange forskellige mennesker. Men det er for det meste at være synlige, så folk ved, at vi er der. Vi har et super samarbejde som DSB over imod Securitas. Vi har løbende opfølgningsmøder med dem, og vi oplever simpelthen folk, der er super service-minded, der er professionelle. Selvfølgelig kan der ske en eskalering af en hændelse, men de er super professionelle til at få lagt låg på og til at nedskalere den stemning, der godt kan opstå nogle gange. Dybt professionelt og et kanonsamarbejde, vi har med Securitas. Altså, jeg håber, at når de rejsende de ser mig, at de for det første føler sig trygge selvfølgelig, men de også har det i baghovedet, så hvis de i morgen eller i næste uge har en situation, hvor de føler sig utrygge, at de husker på, at der er tryghedsvagter, og man kan ringe efter os. Så jeg håber da, at de føler, at vi er nogen, de kan komme ind og snakke til, og de er nogen, de har lyst til at ringe efter, når de har behov for os.